jeg bliver kaptajn, og så kan du få lov til at pusse mine støvler. Ja, du er så skide klog. Ja, jeg er ham den kloge. Du varer med musklerne. Danmarks fane vejer lige nu ud over hele Europa og fortæller, at vi er et moderne, demokratisk kongerige for og med folket. Skal vi forenes som et folk i et samlet kongerige, så skal vi bruge deres retorik. Mon. Dybest set så handler det bare om, at de alle er konservative, og de ikke vil have forandring. De er imod alle nye folkelige strømninger, og de er imod os, som gerne vil skabe en ny verden. Og til den hører Slesvig. Til det hører, at Slesvig kommer med det danske folk ind i en ny verden. Disse dage, hvor folk er parat til at give sit eget blod for deres land, der spørger det, om deres konge er parat til at gøre det samme. Overalt i Europa rejser folket sig mod monarkierne. Men ikke i Danmark. Endnu. Moltke. Das ist eine Kriegserklärung. Og alle frister er altså hermed overskredet. Ja, deres majestæt. Alle reserver er indkaldt, og vi har god tid til at ruste os. Hvis tyskerne skulle være så dumt, at de er angribet, så gør de det første sommer. De er 10.000 derude, siger de. Og vi er to. Jeg har netop erfaret for ganske få minutter siden, at det tyske forbund og Preussen har erklæret Danmark krig. Vi hilser dem velkomne til endnu en gang at møde den danske hær og modtage et velfortjent nederlag. Den danske hær er den stærkeste hær. Vi kan noget, ingen andre kan. Vi kan det samme som de andre regner. Vi kan leve og dø. And why on earth should that dear little people consider themselves invincible? They're counting on our help. But we cannot possibly help them. That much should be clear to anyone. Fange! Marsch! Der findes ingen undskyldning for fejhed. Der findes ikke en eneste fejlsoldat bag den linje. Hvad fanden mener du med det soldat? Jeg kan lukke kujoner på lang afstand. Hvad er der derinde? Det er ikke noget. De dør alligevel. Yeah.